finde min skulder her lidt sådan. Jo. Hvis det bare står nogenlunde stille, så... Der var en, der havde tog. Det kan være. Der er ikke så mange ponyer faktisk. Ej, det var faktisk Der var en, der ikke var en pony. ja, der var også det, synes der var nogle heste der. Det var en meget stor pony i hvert Det fald. er sejt, det der. Ikke godt fart på der. Men der var ikke flere end der. Så er der ikke flere af det? Nej. Ej, nu